Der er ingen grund til at glemme for de rige. De skal nok klare sig. Hej, jeg hedder Amalie, og jeg har sat mig for at finde ud af, hvorfor så mange her på Frederiksberg stemmer på Enhedslisten. Hej. Hvorfor stemmer du på Liste Ø? Jeg stemmer på Enhedslisten, fordi de støtter et kulturhus, hvor borgerne ikke bare er passive tilskuere til kunst og kultur, men hvor de selv kan deltage og udfolde sig kreativt. Hej. Hvorfor stemmer du på Liste Ø? Jeg stemmer på Liste Ø, fordi at Enhedslisten vil, at børnehavealderen skal sættes op, og forældrebetalingen skal sættes ned, og ikke omvendt. Hvorfor stiller du op for Enhedslisten? Jamen, jeg stiller op for Enhedslisten, fordi jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi i kommunalbestyrelsen har nogle repræsenteret, som også taler på de socialt udsattes vegne, på de handicappedes vegne, på de sindslidendes vegne. På Frederiksberg, der går man rigtig meget op i en masse fine sådan æstetisk kunst og springvand og den slags, men man afsætter altså ikke nok midler til de der helt basale sociale velfærdsydelser, så vi har altså sindslidende, som slet ikke får gode nok tilbud fra kommunen til f.eks. støtte kontaktperson eller velegnede moderne boliger. Vi har udviklingshæmmede, som heller ikke får de tilbud, de har behov for, både på bo- og beskæftigelsesdelen. Så jeg synes, det er rigtig vigtigt, at der er nogle kommuner, der også taler deres sag. Derudover så har vi også på Frederiksberg en forholdsvis stor fattigdom, og den synes vi fra Enhedslisten, at der skal gøres meget mere for at få bekæmpet. Hvorfor stemmer du på Liste Ø? Det gør jeg, fordi dem kan man altid regne med. Og det har jo været min erfaring gennem mange år, at det, de siger i valgkampen, det gør de også bagefter. Et socialt parti, der altid er på de ringest stillede i samfundets side. Hvorfor stiller du op for Enhedslisten? Det gør jeg, fordi jeg mener, der er mange områder, hvor der er grund til, at der er nogen, der kæmper for bedre vilkår for Frederiksbergs borgere. Jeg arbejder specielt på ældreområdet. Jeg synes, det er meget problematisk, at kommunen ikke ser penge nok af til genoptræning for eksempel. Vi har folk, som har gennemgået en bypass-operation og bagefter må vente 12 uger på at komme til genoptræning, så er operationen nærmest spildt. Vi har et dagcenter, som der nu bliver lukket af flertal, så de ældre, der bruger det, står lige pludselig uden et godt tilbud. Og i hele taget har vi altså rigtig mange ældre, for eksempel, der sidder isoleret i egen bolig, som har behov for de her dagcenter, så det er helt forkert at begynde at lukke det. Man burde snart gå modsat. Hvorfor stemmer du Enhedslisten? Det gør jeg, fordi at Enhedslisten går ind for gratis offentlig transport, og så går Enhedslisten også ind for, at studerende også skal have råd til boliger, selvom man er på SU. Hvorfor stiller du op for Enhedslisten? Der er rigtig mange gode grunde til, hvorfor jeg stiller op til kommunalvalget for Enhedslisten på Frederiksberg. Men en af de vigtigste grunde, det er klimaet. Kampen for at bekæmpe den globale opvarmning og overforbruget af, eller overproduktionen af CO2, den starter også lige her på Frederiksberg. Derfor skal vi have gjort noget ved biltrafikken. Vi skal indføre en betalingsring rundt om byen, så vi kan få finansieret vores gratis offentlige transport. Vi skal have lavet så mange initiativer som overhovedet muligt for at sikre, at energiproduktionen lokalt på Frederiksberg i folks ejendomme osv., at det er CO2-neutralt med solceller og smarte, næsten usynlige vindmøller og alt muligt andet. Alle de gode argumenter har overbevist mig. Jeg stemmer også på Enhedslisten den 17. november.